velkommen tilbage til Skyrim. Jeg er gået fuldstændig Skyrim mode i mig. Det er så dejligt. Nej, overhovedet ikke. Nu må jeg altså lige prøve sværden her. Jeg ved ikke, at de der store motherfucker på. Jeg skal altså have en lille svær. Ikke de der store svær. Jeg er ikke til tohånds svær. Hey. Okay. Okay, den er så lidt sværere. Den, det er sådan en centimeter noget. Der er lidt. Okay. Jeg kan godt. Sådan er der. Sagde kun. Okay, nu ved jeg, at der er en. Jamen, så flyt dig! Nej, det er det ikke! Hvad? What the fuck? Hvad fuck skete der? Er det det, du vil? Nej, selvfølgelig er det da ikke det. Looks like someone's been digging here. Nej, så skal jeg starte forfra. Hvad? Nej! Hvad skete der? Recent. Jeg ved godt, jeg kommer til at ramme ham, men det er da ikke meningen, at han skal blive pisse sur på mig. Nej! Idly. What the fuck? Be careful around the burial stones. I don't want to haul you back with your master on my back. Han kunne da bare flytte sig, det var da ikke min skyld. Hvor åndssvagt. Hey. Nå, lad mig lige ordne det. Hvor irriterende. Nu vil jeg sige, at det er smidt. Nej, det var forkert. Ja, lad mig gøre det. Jeg skal nok få livet op med alt muligt. Hvor irriterende, så skal jeg starte for, så skal vi se det der med, at han er en ulv og alt muligt fucked up, man. Det ved vi jo godt.
Jamen det var... Det var ikke min skyld, at... Han stod i vejen, jeg skulle komme... Jeg skulle forbi! Jeg ved ikke engang, hvad det var for et angreb, jeg lavede. Jeg trykkede på E. E er da ikke en angreb. No worries, just sit tight. I'll find the release. Tak. Så kan jeg lige stå her og lige kigge på de spændende ting. Vi ved jo godt, hvad der kommer til at ske, altså. None of you will be alive to tell it. Du kan slå dog den trold ihjel. Jeg kan slet ikke komme over, at det er sådan, der lige er sket, altså. Det er da nok det dummeste, jeg har længe set i det her. I hope I didn't scare. It's a blessing given to some. We should keep moving. Still the truck. Worry about. Får jeg da lige lidt mere her. Jeg ved godt, jeg ikke får det samme igen, men nu kommer jeg da lidt. Nu fik jeg da steel og sådan noget, det fik jeg ikke før. Stadig. Men 4. Nej, så skal jeg ind og nye. Ak, lorte fucking land, man. Be careful around the burial stones. I don't want to haul you back to your masker on my back. Okay, sidste gang, så gider jeg ikke mere. Nej, hvor irriterende, mand. Der er han svær. Det var faktisk en rigtig fed svær. Jeg ved bare ikke, om det er indhåndssvær, eller... Nå, det er det. Jamen, det var fordi, jeg ville se, om jeg kunne bruge det her.
Hvor er det irriterende, at man så skal starte forfra. Og så skal jeg se det IGEN! Lad os få det overstået, mand. Please! Skal jeg sidde her og spise min grød? Now look what you got yourself into. No worries, just sit tight. I'll find you. Bah! What the? It's time to die, dog. Ej, for satan da. Nej, nej, nej. That armor, he dies. Killing you will make for an excellent story. None of you will be alive to tell it. What is that? Før tog du en 30-40 sekunder. Nej, så er der det der stålting, der ikke. I hope I didn't scare you. Nej, nej. It's a blessing given to some of us. Oh no. We should keep moving. Still the Draugr to worry about. Yep. Huh? Is someone there? I got enough of you. Watch it there, boss. Nu skal du ikke blive sur på mig, vel? Skal vi lige gemme? Nu der. Safe. Der. Tak. Orker næsten ikke, jeg skal dø en gang til. Jesus Christ. Og du bliver der. Bliv nu der for helvede. Yep. Godt. Penge. Dejligt. Penge. Skal vi se, om vi dør igen, eller om han bliver pissesur på os. Ikke den igen, hvis det var sådan der. Okay, nu er den skiftet der også. Dejligt. Fuck. Okay, den er der. Godt. Jamen, der kan være nogle sindssygt gode ting i de der kiste. Skør.
We should keep moving. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil lige se, hvad de har af penge og sådan noget. Det kan godt være, det ikke er så heldigagtigt, men fuck det. Til en måde at slå ind i hjælp på. Så er det der. Flyt det tumpe. Og det vil vi selvfølgelig bruge 15 minutter på for at komme derover til. Kæmpe mod. Jeg ved ikke lige, hvem det er, jeg holder øje med, men... Gennem her, bum bum. Jeg ved ikke, om de bare kommer op sådan random, eller hvad de gør, men sjovt er det. Og ja, der er lige blevet renset lidt ud hernede. Dejligt. Denne, den bliver så lidt længere end normalt, fordi... Men det er fordi, jeg gerne vil gerne have lige at genføre det her. Nu er det da, jeg har brugt så lang tid på ingenting. Skal vi ikke hen? Nej. Vi kommer ind der. Ind her, og så... Der var det. Alright then.
Okay, så er de andre, skifter jeg over til Boo. Det gør jeg ikke. Se, den skader ikke lige så meget, hvad... Hvorfor en pige på? Ej, det er mystisk. Burde det skade meget mere med det? Så kommer der noget. Nej, jeg vil ikke have den. Heller ikke den. Står der ikke noget med din tohånds eller hvad? Simpelthen for mange tohånds svær. Hjemme. Eller ikke. Så tager de der penge, som der er. Kom så. Shit. Hvad er der lige vågen, mand? Fjerne noget, som jeg ikke prøver til noget alligevel. Oh.
Åh, oh, du er forkert. Den der. Var det det? Burde der ikke komme en boss? Det gør der ikke. Det synes jeg ellers, jeg kan huske det købe. Ellers har tumpen der købt det. Hvor er vi så henne? Vi skal lige ud, før jeg kan begynde at slutte den her video af. Åh, hvor dejligt. Og så skal vi load det igen. Luft. Hvor vidunderligt. Jamen, tak fordi I så med. Det var så lidt uheldigt, det der lige fra starten af, jeg døde to gange. Men i hvert fald, tak fordi I så med, hvis I overhovedet kommer så langt. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Se jer.